Halløj alle sammen. Jeg har været væk fra den her kanal i 4 år. Men nu skal jeg så gøre lidt ved det. Jeg har faktisk tænkt mig at spille lidt oftere. Lægge nogle videoer op lidt oftere. Lave serier af forskellige spil. Altså simulationsspil, pengespil, tycoonspil, den slags ting. Og snart så kommer City Skylines 2. Og den kommer her i oktober. Og jeg vil være klar fra dag 1 med en video. Det er jeg helt sikker på. Jeg reserverer den dag simpelthen til at være hjemme, spille, teste af og så videre. Jeg ved ikke om I alle sammen har set at den kommer, men ellers så gå ind på YouTube og bare søg på City Skylines 2. Og så vil I se nogle fantastiske videoer. Det er vanvittigt, hvad der kommer til at ske. Og så tænker jeg her, når nu jeg er kommet tilbage her efter små 4 års fravær, så ja, det er vel næsten 5 år snart, så tænker jeg lige, at vi skal i gang med et helt nyt spil. Så alle mine gamle optagelser og de gamle spil, de er desværre væk fra mit system. Jeg har ikke spillet så meget, jeg har drevet noget virksomhed, det gør jeg stadigvæk. Altså jeg har ikke rigtig haft tid til at lege YouTuber. Det vil jeg så prøve nu. Og jeg vil prøve at tage lidt mere seriøst. Jeg prøver at komme lidt oftere. Og i og med at City Skylines 2 kommer ud her i oktober, hvorfor så ikke lige starte med at refreshe City Skylines 1. Og jeg har slået alle mods fra og alting, så det er en ren vanilla udgave af City Skylines 1, som vi nu skal forsøge at bygge helt fra bunden af. Så vi starter bare her med et new game, og så tager vi simpelthen bare, skal vi ikke bare tage det første og det bedste, der dukker op, det synes jeg kunne være sjovt, uden at gå ind og vælge noget. Bare gå ind og klik. Hey, vi starter her. Det bliver spændende. Jeg håber, I har, altså for 4 år siden, der havde jeg 28 subscribers, de er stadigvæk. Simpelthen ikke lagt noget op, måske de glemte, de har subscribet på mig. I må også have lavet noget i de 4 år, så smid en link i kommentaren om, hvad I har fået tid til at gå med. Har I selv en YouTube-kanal, I har udviklet og sådan noget? I må gerne linke til jeres YouTube-kanal i mine kommentarer. Det går der ikke noget af for mig. Så gå ind og få gjort det. Jeg ved ikke, hvad det her er. Den kommer altid frem, når jeg starter spillet. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men spillet fungerer fint, så det er fint. Måske er der nogen af jer derude, der ved, hvad det er, så kan I lige fortælle. Og så kommer den her og vil gerne lige guide mig alt muligt. Og det er jeg sådan set ligeglad med. Hold da op, det var ikke meget land, jeg fik på min... Jo, undskyld, det var vand, jeg fik. Så vi skal vel... Jamen, vi har en motorvej heroppe. Hvis jeg husker rigtigt, så er det noget om, at det er rigtig smart lige at lave nogle rundkørsel. Er det ikke rigtigt? I City Skylines 2, det nye, der kan man jo bare klikke på rundkørsler og vælge rundkørsler. Det kan vi ikke så godt her. Så vi starter lige med at lave noget vej her. Og det skal være ensrettet, og det skal det simpelthen, fordi at vi skal lave en rundkørsel. Sådan der. Men i, der er noget, vi skal vælge sådan noget bud noget der, for at kunne lave rundkørsler. Så vi skal derhen. Og så skal vi derhen. Jamen, jeg kan huske alt det her. Det er godt nok længe siden. Jeg har lige øvet mig lidt på nogle af mine gamle baner. Ikke nogen, jeg havde optaget, men nogle andre, jeg havde. Så har vi simpelthen en rundkørsel der. Og hvorfor har den ikke... den har ikke lavet en ensrettet eller hvad? Nå, det finder vi ud af. Vi skal lige connecte vores rundkørsel, så vi connecter lige til den der. Det kan jeg ikke, eller hvad? Hvad siger den? Too short. Hvad bilder du derind? Vi prøver lige at lave den lige her. Sådan. Og så tager vi den der og siger sådan. Ja, så kan vi rigtig få hov, den går den forkerte vej, den der. Er der så ikke noget om, at jeg kan... Er der ikke noget om, at jeg kan klikke på upgrade og så højre klik på den? Sådan der. Så fik jeg den anden vej. Ja, det var sådan noget i den stil. Jeg tror, det her kryds her, det bliver totalt kaos. Vi skal lige have dem ensrettet. Jeg tror, vi skal gøre sådan der. Sådan der. Sådan. Fordi rundkørsler er der ikke ensrettet. Det er endnu mere kaos. Så vi skal lige have noget ensrettet her. Ja. Og så skal vi jo gerne lave nogle forskellige områder. Og
Jeg tænker, vi bygger noget beboelse heroppe af, i nærheden af motorvejen, og så bygger vi noget industri helt hernede i et eller andet sted. Så lad os se engang. Vi skal ikke længere være ensrettede. Vi skal væk med den der, så skal vi bare have almindelige veje. Og så skal vi lige ind her. Men I kører tiden egentlig? Nej, det gør den ikke. Det gør den ikke. Godt. Sådan. Så tager vi her. Vi skal bare have sådan der lige veje. Og så prøver vi at køre den her vej først her. Ud til City herude. Bum. Sådan der. Så har vi lige det start på der. Så skal vi også lige ned her. Jeg har bredere veje, eller hvad? Jeg skal have bredere veje fra starten af, når jeg skal ned her. Det er helt sikkert. Har jeg bredere veje? Jamen, det har jeg da. Så vil jeg... Jeg ved ikke, har jeg råd til det overhovedet? Bruger jeg alle mine penge? Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at det er en god idé at lige få nogle brede veje på hernede af. Hvor langt når vi ned? Vi skal med hernede og lægge industri, så vi holder industri og by langt væk fra hinanden. Sådan der. Og så går vi lige tilbage her til den smalle vej her. Og så går vi lige ind her i industrien. Senere skal vi muligvis lige nedbryde noget af det her og lave en rundkørsel. Og derfor så bygger jeg ikke noget huseværk herover. Sådan der. Så har vi mangel på residential. Ja, nu skal vi lige også have noget vand og sådan noget jo. Vand. Hvordan er det lige? Water pumping station. Og water drain. Og water pumping station. Den der er meget dyr, den ikke? Hvad koster den? 17.500. Og jeg synes, vi er lidt... vi kan godt nøjes med sådan en her til at starte med. Og vandet, det går den vej der. Så vi skal nok have en water pumping station hernede, for eksempel. Her for eksempel. Ja, der kan vi kan også tage den lige i midten af det hele. Sådan der. Fordi vi ved ikke, om vi får brug for mere sewage. Sådan der. Så skal vi have... noget stribt af med, og det skal selvfølgelig væk fra vores smukke by. Så det sætter vi lige der. Sådan der. Og så skal vi have nogle rør på. Der. Waterpipes. Vi skal i hvert fald gå herfra og op til den der. Det er helt sikkert. Sådan der. Og så bygger vi langs med vejen sådan nogenlunde. Ind i midten der. Lige nu har vi ikke brug for vand ude ved de der, så vi kører bare ned sådan her langs med vores veje. Og faktisk så tror jeg, det er en god idé at lade den køre i cirkler. Sådan så det ikke skal hele vejen tilbage her, når vi... sådan der. Godt. Ja. Det var vand. Vi skal også have noget el. Vi skal også have noget el. Jeg synes, jeg begynder at blive lidt fattig her. Coal power plant. 19.000. De der, de giver ikke særlig meget faktisk. Jeg er nødt til at have en coal power plant. Og den skal jeg nok lave hernede i industrikvarteret, tænker jeg. Her, sådan der. Godt. Og så når vi har den, så skal vi have nogle power lines, der går herfra. Og dem sender vi lige herover, fordi den skal have noget power, og så sætter vi den lige herover, så får den noget power der. Bum, sådan der. Og så går vi lige herned, fordi så starter vi simpelthen bare med at lave residential hernede, fordi så kan de starte med at lave poweren der. Så nu går vi over i zoner, sådan der, residential. Lad os bare starte med her. Bare lige lidt der, så vi lige kan få noget, fordi vi skal hele tiden. Og så skal vi lige have noget industri. Det skal vi lige have her. Sådan der. Så starter vi lige med det, og så sætter vi lige tiden i gang, og så ser vi, hvad der sker. Hov. Så ser vi lige, hvad der sker. Kommer der noget ind til vores lille by? Vi skal også lige, de skal lige kunne handle lidt, og de her også. Det var lidt voldsomt, synes jeg. Er der ikke noget om, hvordan er det, man ændrer? Er det sådan der? Det tror jeg, det er. Så kan jeg farve det her område. Sådan der. Så har de lige lidt sted at handle der også. Sådan. De mangler meget residential, hva'? Og det er derfor, jeg starter her, fordi hvis nu lige starter hernede, så vil de, der er ikke noget strøm. Men nu får de strøm derfra og breder sig til hinanden.
Så jeg tænker også, vi kan sagtens give noget mere residential her. Vi skal passe på, at de ikke starter med at bygge hernede, nemlig. De skal bygge et sted, hvor vi er sikre på, at de har strøm. Det kan vi se, hvis vi klikker på strømmen, kan se, det dækker. Der er ikke noget strøm hernede, så hver hus, der bygger, giver noget strøm til området. Så vi går lige tilbage til den her. De vil meget gerne have noget mere residential, så nu har de noget strøm her, så vi bygge lidt videre. Sådan der. Se, jeg er ikke meget for at give noget herop, fordi der kan være, altså vi skal lige have plads til at udvide i tilfælde af, at der, lad os lige se, hvordan går det med industrien hernede, der sker ingenting på industrien lige nu. Ingenting sker der på industri i vejen lige nu. Så der er ikke nogen, der gider at lave noget industri til os. Men residential, der mangler meget residential zone, så jeg vil gerne bygge noget mere. Og så vil jeg jo faktisk gerne, det skal vi måske lige gøre, inden vi får bygget for meget herover. Jeg vil faktisk gerne lave sådan en te heroppe. Jeg vil gerne have, at vi har plads til, jeg vil faktisk gerne have halvanden, fordi jeg vil gerne have plads til nogle boliger og til noget udvidelse af vejene i fremtiden. Så vi går lige ned her og lidt videre. Sådan der. Og til at starte med vil jeg ikke lave en forbindelse herover. Nå, men jeg kan godt se, residential zones, det er ikke så slemt lige nu. Så det er fint. Hvordan ser det ud med industrien? Der kommer slet ikke noget hernede på industrien. Hvorfor er der overhovedet ikke nogen, der bygger industri? Lad os lige se, der er jo fint med power, og der er fint med wasser. De skal jo bare starte med at lave noget industri her. Og det gør de ikke. Selvom de gerne vil have det offices, vil de gerne have industri offices. De vil gerne have noget mere commercial zone. Så de er allerede begyndt at bygge ud herop. Vi skal nok have noget mere. Se, alle de her op, de skal også have et sted at shoppe. Og det får de her. De får sådan en her. Og de får sådan en her. Og det gør vi også hernede. Og grunden til, at vi gør det er fordi, så dem, der kommer til at bo her, de kan så handle der. Så de her kommer herover til, og dertil, og dertil, og dertil. Og det, der er risikoen nu, det er, at der er nogen, der begynder at bygge, hvor der ikke er strøm. Og det er ikke så godt, hvis de gør det. Og vi kan godt bygge dernede også. Sådan der. Godt. Kommer der noget industri hernede, eller hvad? Der er begyndt at komme lidt industri, nu kommer der arbejdspladser, det er super. Og kan vi godt lægge industri på den anden side af vejen også, fordi der er også strøm. Der vil også være strøm. Og vi kan lige kigge på, det er inden for strømområdet, de bygger. Det er super. Hvad med herop? Er det også inden for strømområdet? Det er det. Hov, nu mangler vi jo lige vand til de der veje der, så vi skal lige have nogle rør på her. Bum. I det nye City Skylines 2, når du bygger veje, så trækker den faktisk både elektricitet og vand med. Nå, det havde jeg ikke penge nok til. Bygger lige dertil. Ser lige, om der kommer lidt flere penge, det gør der. Not enough money. Vi skal have nogle penge simpelthen. Vi har ikke særlig mange penge. Kom så. Det går i minus. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt, vi går i minus. Vi har altså behov for. Vi har stadig ikke fyldt områderne op herop. Vi har i hvert fald ikke brug for mere commercial zone og alt det andet. Se, alle de her services, dem har vi jo slet ikke, fordi det er selvfølgelig vigtigt, når vi får dem, at vi kan bygge nogle busruter hernede til den her zone hernede. Faktisk af hensyn til busruter, ikke, så tror jeg også, det er vigtigt. Nej, jeg tager penge. Hvorfor tager jeg penge? Det er da forfærdeligt, at jeg tager penge. Hvorfor gør jeg det?
Jeg kan godt se, at det selvfølgelig er lidt dumt. Dem, der skal på arbejde, de skal køre hele vejen rundt om her for at komme herned. Så måske... jeg ved ikke, om jeg kan det, når jeg ikke har nogen penge. Måske jeg skulle... nej, det kan jeg ikke. Ingen penge, skriver den. Ingen penge. Fordi det kunne da være meget interessant, håb. Hvis... hvis det ikke var ensrettet. Men det kan jeg ikke. Jeg skal have penge. Og lige nu, der taber vi jo... Nej, det er jo frygteligt, så mange penge vi taber. Hvorfor taber vi så mange penge? Har det været så dyrt at bygge så langt væk fra hinanden? Har det virkelig været så dyrt? De bygger commercial der. De kommer til at mangle commercial zone i hvert fald. Kan jeg godt zone, når jeg ikke har nogen penge? Det kan jeg ikke huske. Jamen, det kan jeg godt. Jeg kan godt zone uden penge. Så vi zoner lidt mere. Og de vil også gerne have noget mere industri. Så det er fint. Så det er helt fint. Og hvad skal der så være nede af her, tænker vi? Skal der være business, eller hvad skal der være dernede af? Måske skal der bare være sideveje, ikke noget så meget beboelse omkring de der highways der. I første omgang. Men jeg kan ikke lide, at jeg sådan tager penge. Og kan vi få noget dagslys snart? Kan vi få noget dagslys, siger jeg. Tak. Nå. Gå lige ud af den menu der. Her vil der selvfølgelig på et eller andet tidspunkt blive helt vildt trafikeret. Og det skal vi selvfølgelig lige holde lidt øje med. De dernede, de har garanteret ikke noget strøm, skal vi med? Jo, de har. Fantastisk. De bygger stadigvæk inden for områder, der udvider strømkapaciteten. Det er dejligt. Godt. Og så fik vi været Medical Clinic, Landfill og Elementary School. Nej, det er ikke det. Vi har fået op. Nej. Næste. Jo. Garbage Healthcare Education. Super. Så begynder den at ligne noget. Og jeg har også fået nogle flere penge, kan jeg se. Og garbage, jamen, skal vi ikke smide garbage, vi skal måske starte med noget education, fordi det giver altid godt. Så lad os starte med en skole her, 10.000, det er mange penge ud af alle vores penge, men jeg vil ikke lægge den der, hvor jeg muligvis skal udvide en rundkørsel, jeg kan godt lægge den der, men der dækker den ligesom ikke derover til, hvorfor gør den ikke det? Det er da ikke meget område, den dækker den her. Lægger den så mere, hvis jeg nu giver noget vej her? Lægger den så det? Nej, jeg skal heller ikke opgradere. Jeg skal bare lige have noget vej ned her. Jeg skal lige se, hvad der sker, hvis jeg... Nå, space already occupied. Okay. Nå, det er de der ledninger der. Hvad så, hvis jeg bygger bare her? Der. Sådan der. Og så kan vi da lige lave en... Når nu vi er der, så vil jeg godt sige, at de må godt bo ude på inden her også. Sådan der. Vil skolen så dække mere? Hov, det var ikke det, jeg skulle resume. Sådan, undskyld. Jeg skal have fat i, vil de så, hvis jeg nu giver en skole her, men jeg kan simpelthen ikke huske det her spil. Vil den dække mere? Nej, den vil ikke. Den dækker ikke ret meget, den skole der. Så bliver vi nødt til lige at smadre noget byværk hernede. Vi skal have så meget mere som muligt i hvert fald. Hvor langt dækker den ind der? Ja, jeg bliver nok nødt til. Vi smider en skole der. Sådan der. Super. Godt. Healthcare kan vi også, så vi måske... Vi har ikke råd til en medical clinic. Men hvordan ser det ud med vores industrikvarter nede? Og hvorfor bliver jeg ved med at have nat? Kan du ikke give mig noget dagtid her? Hvordan ser det ud med zoningen? Ja, men den ser ud til efterhånden at være udnyttet. Det er ikke fordi, de savner industri. De savner faktisk indkøbssteder, kan jeg se. De savner indkøbssteder. Jamen, der er zoner til indkøb. Jeg synes ikke rigtigt, at det er rigtigt, at vi skal bruge tid på det. Men nu har vi måske penge til at lave, så de ikke skal køre hele vejen udenom der. Det tror jeg faktisk vil lidt. Jeg ved ikke, om det er en god idé. Vi prøver lige at gøre sådan her, og så skal vi opgradere. Og så skal vi sådan og sådan. Fordi så kan de køre begge veje der.
Lad os se, hvordan, det spænder ind. Så får de lidt kortere vej til arbejde, nemlig. Men nu kan jeg styre taxas, står der et eller andet om. Så lad os gå ind og se på taxas her. Hvor er det, jeg gør? Se, det kan jeg heller ikke huske. Hvor er det, jeg gør det ind? Hvor kigger jeg på min, på mit budget ind? Heller ikke der. Burde det ikke være nede på pengene? Eller er det på population? Nej, det er selvfølgelig på det der pengeikon der. Godt, lad os se en gang her. Lån har jeg noget af det? Det har jeg, det har jeg ikke. Jeg kan tage et lille lån, hvis jeg vil. Så kan vi sige elektricitet for eksempel. Jeg kunne se, det var meget bruger. Jeg skal lige prøve at se. Vi bruger 8, og vi producerer 40. Så vi kan jo godt skrue lidt ned der for at se, om vi kan lave et lille plus. Så det kan vi godt, fordi vi bruger kun 8. Og vi producerer 40, det er jo voldsomt meget. Så hvis nu vi går ned til bare 50% for eksempel. Det burde jo sådan set være rigeligt, så producerer vi 20. Jamen det er helt nede i bunden. Så producerer vi 20, og vi bruger stadig kun 8. Så kigger vi lige her. Nå, 10, og vi bruger 9. Så skal vi skal nok lige lidt højere op så. Det tænker jeg, det var lige lidt for lidt. Men så lad os prøve at gå på 75 for eksempel. Lad os prøve det. Sådan der. Sådan. Hvad siger den så? Ja, 22, vi bruger 9. Super. Vand, hvad bruger vi der? 12.000, og vi pumper 120.000. Og vi er også oppe i det der. Det kan vi også godt gå ned på 75, tænker jeg lidt. Så sparer vi da lidt penge, ikke? Altså. Hov. Garbage tager vi slet ikke noget af. Sådan der. Og education. Skal vi lige prøve at se en gang her. Vi har mulighed for at... Der er mulighed for at få 104. Det er muligheder. Der er plads til 3, men der står ikke, hvor mange der er i vores high schools. Kan vi se det, hvis vi går ned? Vi skal ikke bygge en. Jeg synes altså, det bliver ved med at være nat i den her by her. Lad os prøve at se her. Lad os prøve at se. Hvad siger den der? Students jo 101 ud af 300. Så den kan vi måske også køre ned på 75 til at starte med. I education. Det var der. Education 75. Det er bare indtil vi laver en røvfuld af penge, så... Sådan. Fordi så, nu er vi plus næsten 1000 om dagen. Og det ser jo noget helt anderledes ud jo. Ud af budgettet. Sådan der. Og nu kommer daggry, kan jeg se. Så nu får vi måske nogle dagtimer. Jeg tror faktisk, det var meget godt, jeg lige lavede den der til at starte med. Alternativt kan man fortsætte med at lave en ensret, og så bare lave en bue hernede separat til dem, der skal ned på arbejdet. Nå, men lad os se engang. Hvad mangler vi? De mangler ikke rigtig så meget af det der. Hvad Søren skal jeg gøre? Hvorfor mangler han vand, ham der? Lad os lige se engang. Nå for Søren. Det var da også rigtigt. Det var jo vores pipes her, vi ikke havde råd til før. Det har vi nu. Så lad os da lige få dem delt ind. Sådan der. Og kan vi lige så lige køre den rundt der. Sådan. Godt. Sådan der. Så fik han vand også. Og hernede, der er godt med forurening. Hvordan ser det ud med... Zonen er ikke udnyttet endnu. Godt nok. Det hele ser faktisk meget fornuftigt ud her. Hvad med vores elkabler her? Fordi jeg synes, de der de ligger i vejen, så jeg ikke kan bygge en vej. Så jeg tror faktisk lige, jeg vil... kan man højreklikke på dem? Det kan jeg ikke huske. Nej, skal jeg have bulldozeren for at gøre det? Jeg gør sådan, og så sådan måske. Nej. Høj, så blev jeg villig. Hvad fik jeg nu? Forestry and Agriculture, det tror jeg gør noget ved skatterne, det der. Jeg kan ikke huske det. Distrikt. Politikker. Et lån mere. Og politics. Og fire og police. Det skal vi have noget af i hvert fald. Fire og police. Og jeg kan også sætte politikker for, hvordan de bruger alt det der. Det har jeg faktisk aldrig rigtig arbejdet med.
Men jeg vil faktisk gerne lige fjerne den der, sådan, så der er lidt mere plads, fordi jeg vil faktisk gerne have, at vi lige får en vej rundt her også. Ikke upgrade, sådan der. Sådan der. Og så kunne jeg godt lige tænke mig, at vi lige byggede noget housing der også. Sådan. Super. Så får vi sådan lidt rundkørsel. Jeg tror, det vil lidt trykket nogle steder i hvert fald. Og så kunne jeg jo godt tænke mig, fordi nu kender jeg jo det her spil efterhånden, så jeg ved, at lige pludselig så opstår der altså bare ildebrand, ikke? Så hvis nu vi sætter sådan en lige i midten der, så burde den kunne nå det meste. Bum! Sådan der. Og hvad er det, den koster? 60.000, så har vi i hvert fald heller ikke råd til mere end det. Og der tør jeg altså ikke spare. Og de, nu vil de sørge mig også have noget affaldshalløj. Så det vil sige, at jeg skal nok ikke til at lave en landfill. Jeg har ikke råd til de der endnu. De koster 100.000. Nej, vi skal have noget landfill, og det skal vi altså bare ikke have der overhovedet. Det skal vi simpelthen have et sted, hvor det ikke generer. Så vi bliver lige nødt til at lave noget vej her, ud fra her. Herover. Bum. Og så tager vi lige her, og så tager vi lige en landfill. Bum. Og en landfill. Det er alligevel meget, man kan nå på en halv time tid. Sådan der. Godt. Så kan vi få hentet noget garbage. Sådan der. Og så kigger vi lige herned. De kan stadig udbygge her, ved jeg. Og det har de ikke gjort, så det vil sige, der er ikke behov for... Der er ikke de store behov for udvidelser. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker her. Men vi har 1200 i overskud på budgettet, så det er fint. Og de brokker sig stadig over garbage derovre, men der, det kommer vel. Det kommer der, vores garbage truck. Skal vi ikke prøve at følge en? Sådan der. Og så siger vi follow! Der har også altid været sådan lidt ulogiske trafikberegninger i City Skylines. Hvis der for eksempel 83-banede veje, så tog de ikke den ledige vej, så holdt de bare alle sammen i den samme kø. Det er også ændret i City Skylines 2. Jeg glæder mig så meget, og jeg håber også, I glæder jer. Og jeg håber, I har nydt det her. Og nu skal du lige samle noget op her, ikke? Et eller andet sted. Kan du lige samle noget op, der er ikke meget, og du kører samme rute, hold da op, der kører mange biler samme rute. Det, de kan jo ikke have noget, hvis nu tager den der, ikke, 0%, ikke? Hvad kører den også derop, er der ikke nogen, der er nogen af dem, der kører noget der? Den der får jo aldrig brugt noget. 1% load. Altså, jeg skal da love for, hvis der kommer skraldbil hver 10. minut til dit hjem, så tror jeg da nok, at du aldrig har problemer med at komme ind med din skrald. Og det er selvfølgelig bare skønt, men det er ikke lige sådan, det er ikke lige sådan, hov, væk med dig, sådan, du skal ikke følge dig. Så, ja, men vi fik i hvert fald lavet noget garbage halløj hernede. Der kører der også garbage trucks hernede, ser det ud til. Eller, nej, det er en bus, jeg har sgu da ikke nogen busser. Winnebago, det er en autocamper. Okay. Ja. Men lad os se en gang. Hvordan ser det ud med crime? Altså, det er meget lavt. Vi har ikke behov for politi nu, så det synes jeg ikke, vi skal bruge penge på. Og fire hazards, det er heller ikke så slemt længere. Healthcare derimod. Der er fire syge. Vi burde nok have en klinik. Den ligger jo der, midt på vejen. Sådan der. Og det skal vi heller ikke spare på, og vi har også råd til det. Vi begynder faktisk at tjene rimelig godt med penge nu. Så, hvad siger... Og så kan man sætte distrikter, siger den. Det gider vi ikke. Fordi det har jeg ikke lige helt styr på, hvad... Jeg synes ikke rigtigt, det fungerer sådan ordentligt, det der distrikting noget der. Man kunne lave noget farm måske et eller andet sted. Men jeg ved ikke engang, om vi kan udvide. Vi kan ikke udvide, ser det ud til. Jo, vi kan godt udvide. Så er det spørgsmålet, om man skal udvide herop til motorvejen.
så man får andel af den? Eller skal man prøve at gå over og få noget mere ø-samfund herover? Eller skal man herned til noget fastland hernede? Herover så kunne vi jo måske, når vi får færger og sådan noget, lave noget færgetrafik. Det kunne være meget sjovt at prøve. Men lige nu har vi jo masser af plads at bygge på, så vi behøver jo ikke udvide. Så det tænker jeg, det gider vi ikke. Vi bliver, hvor vi er. Ja, jeg tror, jeg stopper for nu, og så siger jeg rigtig mange tak for jer, der har kigget med. Smid en kommentar, og vi har ikke navngivet byen. Hvad skal den hedde? Lige nu gemmer jeg den bare lige som Vanilla Sky, fordi det er et totalt vaniljespil. Og hvis du synes, den skal hedde Vanilla Sky, så skriv det. Jeg har trods alt 28 følgere, så der må være en enkelt eller to, der kan komme med en idé ud af de fantastiske, fabelagtige 28 følgere, jeg stadig har. Og som jeg siger, rigtig mange tak for stadig at have. Rigtig, rigtig god dag, og vi ses til del 2 til det her, eller måske starter en serie med nyt spil og kommer tilbage til det her. Jeg har ikke helt, jeg ved ikke helt, hvordan jeg lige skal gribe det an, men, og så ses vi i hvert fald til City Skylines 2, når den kommer. Fortsat god dag, og tak fordi du kiggede med. Husk at like og subscribe, hvis du ikke er abonnent på kanalen.